Der er mange, der... Eller... Det er 007 Harbo her. Og der er mange, der har spurgt mig om, hvordan jeg får det der skilt der. Hvordan man får en venner inde på Harbo. Med den der krokodil der. Som jeg så er level 2 i. Det er faktisk ikke særlig svært. Når jeg er på forsiden, som jeg er her, så kører jeg altid lidt længere ned. Så står der... Nyd Harbo med flere IRL-venner end real-life-venner. Inviter dine venner på Harbo og få fede skilte. Send et link til dine venner og bed dem registrere sig og aktivere deres e-mail. Hvis de forbliver aktive på Harbo, vil du blive belønnet med et skilt. Få linket til invitationen. Så bare kopiere det. Så skal vi lige se, så kan vi lige lukke på med den. Og så skal du simpelthen bare sende linket til en masse af dine venner. Så når de kommer ind på Harbo, og de lige har været der i et par timer eller sådan noget, så får du dit første skilt. Vi prøver Martin her. Så skal han simpelthen bare trykke på linket, og så bare ind og registrere sig. Nogle siger, man også kan gøre ved at du sender det link til en af dine venner. Så kan du selv klikke på at registrere dig, så bare lige være på den i et par timer, så får du skiltet. Men det har jeg aldrig gjort. Så prøver vi lige at sende til nogle andre. Så skal vi skrive. Det er et spil, der hedder Harbo. Du så jeg håber han gør det. I hvert fald lige siger en svensker. En spade. Nej, jeg er tysk. Far dum han er. Hvad skriver hun? Nej, Palle Harbo Hotel. Der var jeg inde, når jeg var 11 år. Ja, hvor gammel er du nu? Du luder. Kan vi. Ej, hende gider ikke til. Hun er skidesød, mand. Hun bare synes, jeg er pisbarnlig. Jamen, det skal I bare gøre. Hvad skal vi se? Fint for dig. Ikke fan af med at registrere mig. Nå. Så for ham. Det er synd. Nå.